Hej og velkommen til Jacobsen Møbler. Vi kunne godt lige tænke os at vise jer de her bogkasser fra FDB Møbler. De er designet af Mogens Kok, og de fås i tre forskellige dybder. De fås i dybde 20, 28 og dybde 32. De er lavet i massivt egetræ, og så er de matlakeret. Man kan gøre rigtig mange forskellige ting med dem. Man kan fx lave en reolvæg, ligesom vi har gjort her. Eller man kan bruge dem som sideborde. Der er mange muligheder. Derudover kan man få sokler til bogkasserne, som enten er til lodret eller til vandret. Så der er rigtig mange muligheder.